Mikk Øgendahl. Jamen, tak for de dejlige ord, Rasmus. Det var da, og helt i orden, at de kommer fra en mand, der jo selv har skåret efter en helt perfekt skabelon. Skide diabetes. To aspirant. Men du må lige ringe, hvis du skal på margarinerov, så skal jeg da gerne stå der i bi. Meget fedt, vi fik sprunget en ballon i det mindste. Men det er jo ikke derfor, jeg er her. Jeg er her, fordi jeg skal præsentere Danish Dynamite som årets nomineret. Og hvorfor står jeg her? Var det fordi, der ikke var andre, der ville gøre det? Ja. Nej, men det vil være hyggeligt, skal jeg sige, at vi har et nært venskab, og vi kender hinanden rigtig godt. Det er ikke derfor, jeg står her. Jeg står her, fordi jeg faktisk er en lille fan af programmet. Jeg har fået lov til at være med to gange, og jeg synes, altså I sammen har en noget unikt, og hver især kan I selvfølgelig også noget, altså Høgsted for satan, altså hver eneste gang jeg er i byen og er pattestiv og møder Rasmus Olsen, så tror jeg det er Martin Høgsted, og det siger noget om, hvor god han er, han kan tage røven på mig, uden han er der. Og Magnus, det var første gang, jeg mødte dig, og du har så mange udtryk og sådan noget, men når man møder dig privat, så er du helt stille, og man sådan får lyst til at lige sådan at prøve at gøre sådan der, om der overhovedet er noget derinde. Altså, for det er helt stille, du ved, og man kan godt høre motoren går, og der er nogen bag rattet, tænker man. Men det som, grunden til, at jeg er fan, det som jeg synes, I kan, det er, at I har på en eller anden måde spidet folkesjælen høj som lav. Altså, I beskæftiger med ejendomsmaleren, der er helt oppe at køre på toppen af samfundet, der er gymnasielæreren, som gerne vil være ung med de unge, og der er stakkels postbud, der er lidt i tvivl om sin egen seksualitet og skifter køn, og vi er helt nede til vejarbejderen, som bliver mobbet af de andre på pladsen og gerne vil komme igen. Men uanset hvad for en karakter I laver, og det er derfor jeg er fan af programmet, så er der en lille smule tristesse over hver karakter. Der er en flir af noget så modigt, og det er, at de bliver hele som figurer, og det er det, der er så pisse sejt ved programmet. Så derfor synes jeg, at Danish Dynamite, de er berettet til at være nomineret.